Hej og velkommen til min første Ask Hest. Jeg har fået et spørgsmål fra The Terrigan, som spørger, hvad synes du om min kanal, The Terrigan? Nu vil jeg jo ikke sige, hvem jeg er eller noget, men på min anden profil, der var jeg faktisk en af dine allerførste subscribers. Hvis du vil finde mig, så er jeg en af dine 170 subscribers. Så kan du begynde at prøve at løse mysteriet. Men nok om det. Du er en af mine favorit YouTubere, og jeg synes, at du er rigtig, rigtig sej. Især at du simpelthen ikke har nogen hæmninger og vælger at fortælle om den længste prut, du har slået, og om hvor mange du har smadret op i skolen, fordi du har fået gummidyr i hovedet. Ja, der er ikke meget andet at sige. Jeg er bare helt vildt meget galoptur over din kanal. Jeg håber, du har svar på dit spørgsmål, og så skal I huske at subscribe heroppe. Og meget gerne smide nogle flere Ask Hest nede i kommentarfeltet. Jeg synes, jeg er godt på vej. Galop eller fransk.